Hvor mange arbejdspladser er der i det her projekt på Lindø? Mellem 600 og 700 arbejdspladser i år, og små 1000 ekstra arbejdspladser til næste år. Kan du sige konkret, hvad bliver det for en slags arbejdspladser? Først og fremmest metalarbejdspladser, 3F-arbejdspladser og ingeniører. Men hvor skal pengene til alt det her komme fra? Det er jo et kæmpe projekt. Fra virksomhederne, fra forskningsfonde, grøn fond, teknologifond og udviklingsfonde. Er regeringen med på den? Der er i hvert fald afsat penge til formålet. Jeg håber ikke, vi drukner i byråkrati, og hvis vi ikke gør, så skal de nok komme. Så hvad er beskeden til metalarbejderne i det her land? På Fyn først og fremmest selvfølgelig. Beskeden er hold ud, hold fast, tag de efteruddannelser, vi nu bygger op, så kommer vi med jobbene, med industrien i ryggen og med det offentlige til den anden side. Hold bare ud, hold fast, I er dansk fremtids frontmedarbejdere.